Hvad så alle sammen? Mit navn er Simon, og i dag vil jeg vise jer mit setup. Ja, lad os starte. Min skærm, jeg prøver at se om jeg kan få den til sådan. Min skærm, det er en Asus 24 tommer. Jeg kan ikke huske hvad den præcis hedder, men hvis I er interesseret, så skal jeg nok lige finde ud af det. Mit keyboard, det er et Razer Def et eller andet med Def 2013 Ultimate. Det er noget i den retning. Ja. Og min mus, det er en Razer Naga 2014 edition, tror jeg vist man kalder den. Og min musmåd, det var en SteelSeries musmåd. Og så har jeg også en herovre, så hvor jeg plejer at have en mikrofon på. Men jeg venter på at få en i morgen, en Blue Yeti. Så jeg kan endelig begynde at lave nogle game-videoer. Jo, og så min computer. Det er jo nok det vigtigste. Den er lavet af Shark Gaming, fordi jeg brugte godt nok alle mine kompressionspenge på den, fordi at dengang der tænkte jeg lidt, at det med at bygge en computer selv, det var nok sindssygt værd sådan noget, men efter jeg har fået den, så er jeg bare mere og mere fortrudt, at jeg brugte så mange penge på det, fordi at der var så mange ting, jeg kunne have købt eller lavet om selv, og ja, der var bare sådan en mulighed, at jeg kunne gøre det i stedet for bare at få købt den her. Bruge så mange penge på en computer. Men det er en let computer. Blå lys og mega lækker med SSD og starter mega hurtigt. Kører alle spil på fuld grafik. Ja, det her jeg sidder. Det er bare normalt stolen, det der står der sådan en klamp ud på. Det er fundet røven og sidder der på. Så har jeg mit headset. Det er et Razer, hvad nu kalder dem? Razer, det er billigt her. Razer, hvad er det? 2 sekunder. Det kan sådan, jeg plejer at være så god til at huske den her. Razer. Den er slet ikke åben. Det er lidt færre med en hånd det her. Jeg skal lige en Razer Snaps, så jeg lige kan finde ud af det hurtigt. Hvad var den, der hed? Razer, det hedder et eller andet. Ja, det er en fed baggrund, jeg har. Det er... man skal selvfølgelig... mit tastatur, det er et Razer Death Shatter, tror jeg nok man kan sige. Et Razer Kraken Pro hedder det. Se lidt pænere. Og der var en mikrofon i det, men den er utrolig dårlig, så hvis det ikke går, så vil jeg ikke anbefale det i hvert fald. Men jo, jeg elsker Razer. Det er bare en skærm computer, jeg kan grøn, men sådan var det jo lige nøjagtigt. Jeg kunne selvfølgelig bare skifte det hele ud til den grønne striber, men det gider jeg simpelthen ikke det. Og jeg er sådan set don't care. Så. Det ved jeg ikke. Jeg kan jo også lige give sådan en lille roomtour. Min bærbar. Jo. Det er bare en eller anden Toshiba Satellite et eller andet C850 noget. En eller anden bærbar, den er ikke så gammel, men den er ikke ligefrem den bedste længere. Har genindslaget den på en gang, men ja, den er bare langsom. Her er mit gamle headset. Det kan jeg så godt huske, heldigvis. Det er et Creative. Jeg ved ikke om det har det mere navn, men det hedder har det nok Creative. Men det er specielt bygget til at give en god bas. Skal jeg lige have. Det er min gamle mikrofon. Det ligger lige ned. Den har ikke noget navn. Det er bare en mikrofon. Det er en jeg købte fra Mini The Box. Altså den virkede fint nok, men den giver ikke rigtig optimal lyd. Men den koster kun 80 kroner, så den er pænt billig. Så har jeg mit TV. Det er et LG TV. Jeg ved ærligt talt ikke, om det hedder noget mere. Det gør det nok.
Men det er fint nok tv, altså det er ikke fuldt HD, eller jeg tror det er vist bare 720 HD. Så det er fint nok, eller det er fint nok det. Og så har vi min PlayStation 3. Fin PlayStation. Det er godt. Så har jeg en Wii. Den bruger jeg aldrig, fordi Wii det er fucking kedeligt. Den skal jeg solgt til en anden gang. Så har jeg sådan noget random stuff og fyldt med chips, fordi jeg er meget doven, så jeg tømmer aldrig rigtig min skraldespand. Så ja. Så har jeg en masse Lego, fordi det er jo mindre, så hvad kan man sige, jeg var meget et Lego-barn. Der har jeg noget tekst og forslag, så alt muligt random stuff, fordi jeg havde grint. Så har jeg min lavelampe, rigtig pornrings. Og så har jeg min forstærker og DVD-afspiller. Plejer at bruge forstærkeren til at sætte den til min computer, og så kører med en højttaler. Det er nogle Yamo et eller andet. Yamo trintuning hedder de. Men jeg kom til at gøre noget en dag. Jeg kan nok se det stik her. Første jeg kender nok godt det er et jackstick. Det er så du kan sætte i din computer eller telefon eller der, hvor det nu har en jackudgang. Så kan du så føre ind på forstærkeren. Og jo, grunden til at jeg har nattab på, det er fordi at jeg godt kan lide at gå nattab. Og det er ferie, så hvorfor ikke? Så jeg kom til sad med min computer i jacksticken på den. Og så kom jeg så ind en dag, og jeg faldt næsten i den her. Jeg trækker i hvert fald stikket til den, og så brækker det halvt dernede i. Og så min far, han var sådan mega syg med en eller anden, så han kunne så bruge det ud med sådan en lille ting, og så virker computeren igen, og ja, så kan jeg så bare have den jackstick. Det er nu bare en lort, men det må man leve med. Og jo, den er meget fin. Filmtrækker. Som jeg siger, jeg will don't care, fordi det er bare et kæmpe træk, men ja. Det er meget et lille rum, jeg har. Det er fordi, vi er bygget om. Så jeg håber på, at jeg får et større et her en gang snart. Ellers så var det vist bare det. I må hygge og have det godt til det igen. Hej hej.